og så ned igen. Op og ned. Det her det ser meget nemt ud, men det er faktisk lidt svært, for man skal også holde balancen. Er I med på det? Ja. Hvor mange gentagelser skal man tage? 10. Hvor mange gange skal man gøre det? 3. Hvad hedder du? Peter. Peter, vil du prøve? Ja. Sådan. Og så kigger du bare frem. Ja. Og så bare ned. Kommer ikke lidt svært faktisk? Ja, du prøver bare at køre lidt. Det er rigtig fint, det du gør. Kan I regne ud, hvor nogle muskler man bruger? Ja. Kan du mærke det? Ja. Det er bagsiden af underbenene, de bruger, ja. Det er dem, der laver den her bevægelse. Ved I, hvornår man bruger de muskler i fodbold? Nogle løber. Ja, og når man sprinter, også når man løber normalt, men specielt når man sprinter, og når man hopper. Man springer. Ændrer retning. Det er meget fint. Godt, tak.